Velkommen til min videoblog. Jeg sidder her nu i de første dage efter nytår og skriver på en bog. Og det lyder jo vældig højtidligt, det med at skrive en bog. Og det er det jo også på en eller anden måde, for det handler om omtrent den vigtigste sag i mit liv, nemlig det at fortælle historier. Jeg vil gerne dele den der glæde og oplevelse og erfaring, som jeg har haft med at fortælle historier, og som jeg har haft med at lytte til andre menneskers historier. Og historier, det fortæller vi jo alle sammen, men det er jo først i det øjeblik, vi er bevidste om det og udvikler det, at vi faktisk altså, kan blive rigtig gode til det, blive bedre til det. Og den der erfaring, den vil jeg gerne dele med dig også. Og nu sidder jeg så her og skriver om at fortælle historier, og samtidig så sidder og kigger efter de der historier, som er ude omkring i verden. Jeg læser lidt aviser, ser om terroren i Paris og de diskussioner, som kører om radikaliserede unge og krigen i Syrien og alle de andre voldsomme ting, som jo også er historier. Og jeg læser også den der artikel i går i Dagbladet Politiken, hvor en mor ude fra det sydvestlige København fortæller om sin dreng Martin, som angiveligt er blevet slået ihjel i kampen omkring den syriske by Kobane. Hun fortæller om ham, at han ikke er nogen blodig, farlig terrorist eller kriger, men han bare er blevet fanget ind af en sag, som han troede på. Og hun fortæller, at han var en dreng, der havde det svært i sin barndom og sin ungdom, og hele tiden var på kant, på vej ud i kriminalitet, og så konverterede han til islam, og det forandrede hans verden. Men det fik ham også til at drage nogle livsfarlige konsekvenser for sig selv, og bringe sin mor en stor sorg, og bringe ængstelse ind i det danske samfund, som ikke forstår, hvordan at unge mennesker på den måde kan blive radikaliseret. Men det kan vi kun forstå, hvis vi også tager os tid til at lytte til de der historier. Og derfor er morens historie vigtig. Og tak fordi du lyttede til min videoblog, og jeg håber, du kommer igen en anden gang. Hej!